du skal først. Ja. Jeg er jo ikke så elastisk. Nej. Men hvis du vender dig op, så sætter dig op. Sådan. Så kan jeg benene ind også? Yes. Ja. Det kan jeg nemlig. Jo, det går fint. Ind med dem. Sådan. Så er vi klar nu. For 7 tørn. Må de holde her? Nej, det må det. Nej, det må du nemlig ikke. Men ligesom de andre gjorde, ikke? Når jeg tager foden herud, så skal vi have dit ben ud også, ikke? Og der kan man lige hjælpe til med hænderne, hvis man synes, at der er lidt kort rundt om hjørnet, ikke? Og det andet ben. Sådan der nemlig, ja. Godt. Og når vi så er nået så langt, så er det faktisk, at du skal ind og have fat i seletøjet. På den der måde, ikke? Ja. Hvordan kommer jeg ned på huk her? Jamen det gør du ved, at hvis du læner dig fremad og går ned i knæ, så stadigvæk fat i seletøjet. Hvis du bare læner dig fremad og går ned i knæ, så giver der nemlig lige det sidste puff, ikke? Så vi kommer ud og stå. Og det er perfekt, så nakken godt tilbage. Endelig så mærker du også frem, tilbage. Vi hopper af. Og så hopper vi af der. Ej, du giver mig bare det sidste puff, ikke? Jo. Og så er det lige det, vi hopper af, så vipper du benene bagud, ikke? Og svejer igennem. Jeg skal prøve. Og når jeg klapper 2 gange på skuldrene. Ja, så skulle jeg have den ud. Vi gør det. Vi kører den ind. Du hjælper mig med stropperne, når vi spiller sammen. Du kan ikke hive alt, hvad du kan. Bare lige sådan lidt til at sige stop. Langsomt. Ja. Jeg tror, det var hvorfra op på det kog. Jeg sad i 206. Uden Bigman var ved at spænde ind, ikke? Og lige pludselig uden lige at se, så bare fat i det. Så var bare fat, du. Og så var jeg bare ved at miste bussen. Det var helt til... Jeg spurgte også Martin i går, ikke? Fordi jeg sad lidt skidt, ikke? Ja. Så kan du ikke lige trække den her, så gjorde den også bare sådan her. Så den stoppede helt inde i scenen, og jeg sad bare, okay, du kan ikke. Ja, lige præcis. Ja, det bliver lidt køligere, når vi kommer deroppe. Ja. Der er lidt luft nu. Nej, det er fint. Nej, det er fint. Jeg kommer bare til at svede. Ej, jeg håber, jeg kan komme ud med mine ben der. Det skal du nok komme. Du kigger sådan. Jeg tænker mig lige 4 år, så jeg kan finde den der glider, der er stået ned. Er der en glider, der er til? Der klikker din af. Og den tager en mark et eller andet sted? Ja. Jeg må holde den nu. Ja. Og marken var ikke så god. Jeg trykker ham bag. Så er der bare en mindre, der tager sig om. Jeg håber det lidt, når man starter med sådan en lille flyver her.
Hold nu op. Sådan. Jeg skal nok stå. Ja, rolig nu. Ja, det er fint. Yes! Tillykke. Det klarer du da fint. Sådan. Ej, hvor er det lækkert. Ej, hvor Så må du skønt. godt tage brillerne af igen. Ja. Jeg skal lige Er nogen, der er klar på en tur mere, siger hun? Ja. Ved du hvad, det var så fedt. Det har jeg ikke godt. fortrudt. Det var godt. Godt. Jeg skal lige have... Jeg kan lige hjælpe dig en gang her. Jeg gider det. Nej, men så er det sgu meget rart lige at få lidt blod ned til. Ja, det er det.